Harald Slot Møller har skildret en kornmark på en sommerdag. Men der er ikke meget bevægelse eller liv i skildringen. Kornet bevæger sig ikke, skyerne flytter sig ikke, og storken kommer ikke nogen vegne. Harald Slot Møller har stiliseret motivet og gjort øjeblikket evigt. For ham har det været meget vigtigt at kombinere maleri med kunsthåndværk. Han har brugt teknikker, som hører andre medier til end maleriet. Det er malet på en metalplade, hvor kornaksene står som et relief. Det er forgyldt. Rammen er omhyggeligt udskåret. Det var en del af datidens filosofi, at man skulle kæde kunstarterne sammen. Og det var en meget vigtig del af symbolismen, der brød frem i begyndelsen af 1890'erne i Danmark. Der er ikke mange år, der adskiller kornmarken med Philipsens billede fra Dyrehaven, men det er en helt anden opfattelse af naturen, vi er vidne til.